Så er vi lige taget i bygmarken. Jeg vil lige vise forskellen på, jeg tror ligesom alle andre, så har vi forskellige udviklingstrin af bygmarkerne. Og her der har der stået noget vand. Det så ja, maj måned. Og det her, det er så sået der slut marts. Det ser jo fint ud alt sammen, men jeg synes faktisk, den er lidt tynd, hvis man kigger ned i den. Men må ikke, at vi mangler noget varme, så vi får de sidste sideskud med. Det var bygmarken. Nu er vi så taget ud i bygmarken med udlæg af engopgræs. Og det står egentlig fint. Der er i hvert fald sået rigeligt byg ud. Måske lige lidt til den gode side. Jeg mener, det var 130 kilo, vi endte på. Det skulle nok kun have været 100. Men hvis vi så kigger herned, så står der jo faktisk også noget fint engopgræs. Præcis som det der, det er i hvert fald ikke engopgræs. Den skal ikke være der. Men det her, det er jo lige så fint engopgræs. Og der er tokimblad, og den er faktisk behandlet. Den er sprøjtet lidt sent. Men ikke desto mindre, så er der, jeg tror, vi har haft en rigtig lang periode med fremspiring af tokimbladet i år. Men det får vi nok også gjort op med. Den må have lidt ekstra med efter høst, tænker jeg. Med mindre at det kravler igennem, så må den have lidt med her til svampesprøjtning i byggen. Og skulle der så være noget andet, så håber vi på, at rækkesprøjten den rydder op i det. Nu er vi kommet ud i engopgræsmarken, og det var jo her, hvor vi lavede de her spotsprøjtningsforsøg, og det gjorde vi med glyfosat. Og tanken har været at få fløjet marken over og få lokaliseret, hvor der var nogle problemer, og så få en sprøjte med enkeltlys luk og åben til at sprøjte med glyfosat i de pletter. Og det er første gang, jeg skal prøve det, så det skulle vi lige lære. Jeg har heller ikke selv en sprøjt, der kan gøre det, men det var der, hvor jeg havde en kollega, der har en sprøjt, der kan det. Så den kom han med og løste opgaven. Og her kan vi jo se resultatet. Der er simpelthen sådan en bar plet her i marken. Og det er jo den her plante her, som den her dronen har fanget, som er blevet sprøjtet væk. Og så vil vi kunne se her, at der er et ret stort område, der er blevet sprøjtet. Og det er jo de her latenstider, åben-lukketider, som jo normalt, hvis man kører tisler i en kornmark eller roer, så vil man jo gerne have nogle ret store latenstider, fordi så vil man godt sprøjte lidt før og lidt efter. Men her i engopgræsset, der kunne man jo godt tune dem, så det var lidt mere, så ikke det blev de her store felter. Men altså konceptet virker. Man kan flyve marken, og læringen er, at det skal man gøre første gang, man vil weedwipe. Og så skal man databehandle det, og så skal man flyve marken med Roundup. Det er i hvert fald det, jeg vil prøve næste gang. Men det er jo klart, at man kører med Roundup, og det her det er en anden års mark. Så det giver jo nogle huller. Og her der tror jeg, det er den her plante. Jeg kan snart ikke se, hvad det er. Det er jo over en måned siden, det er sprøjtet. Det er den er gået efter. Og hvis vi så går herover, ja, den her mark, det er jo en kort plæntype, engopgræs. Den skulle have haft en gang mere med weedwiperen. Det fortryder jeg lidt, jeg ikke har gjort. Men det er så også, når den lige står der og blomstrer, så skal man køre i marken igen. Men det skulle vi nok have gjort. Og så er der lidt håndlugning tilbage. Der er i hvert fald noget her, der ikke skal være der. Men her har vi et godt eksempel på, hvordan sprøjten er gået amok. Og det er den, fordi vi kan jo se, at såarbejdet lige her, det har jo ikke været til UG. Og når ikke det er det, så er det lagt ud i hvede i efteråret, så kommer der meget græsukrudt. Og det har der så stået her, og der har dronen sagt, der skal bare sprøjtes her, og det er der så blevet. Der er ikke agerrevhale den mark her, i hvert fald ikke, hvad jeg ved af. Men der er lidt væselhale, meget begrænset i kanterne, ikke inde i marken. Så det er ikke sådan det helt vilde problemukrudt. Men det var jo for at se, hvad man kunne gøre. Men altså, hvis nu man har store pletter af de her agerrevhaler, som jo bare koster rigtig meget rensesvind og væselhale, og man i øvrigt ikke skal have i sin mark, så kan det jo være en mulighed
Så man ligesom siger, jamen i stedet for at dyrke på rækkedyrkning, så dyrker vi med det grej, vi selv har, sprøjter med de midler, vi har, og de, der, hvor tingene så ikke lykkes for os, der kan vi køre ud og rydde op med en spotsprøjt med glyfosat eksempelvis, eller andre midler. Det tror jeg, det kunne være, det er jo sådan en fin løsning, hvis man ikke har det helt forkromede grej. Ja, og så kan jeg sige, at den mark her, den er på 15 hektar, og dronen, den har lokaliseret 0,48 hektar, der skulle sprøjtes. Og mener vi endte på 0,44 hektar med sprøjtens computer i areal. Så det er jo knap en halv hektar, der er sprøjtet ud af den mark her. Og der er selvfølgelig gået meget til, fordi at de her latenstider ikke har været fintunet, så det kunne jo optimeres. Det er jo bedre at sprøjte en halv hektar ud, end det er at have en halv hektar med ukrudt. Og når det så er sagt, så det næste, jeg synes, jeg har lært af det her, det er, at vi skal nok også til at definere, hvad det er for noget ukrudt, vi vil bekæmpe. Fordi hvis man bare siger til dronen, at du skal fjerne alt, der ikke er ingopgræs, så er det jo lidt ærgerligt at køre efter en tissel eller en hvede, hvis man kan... Altså, der er nok ikke glyfosat, man skal køre med i hvert fald. Men altså, det her, den udvikling her, den går så stærkt. Altså, det er virkelig fantastisk. Dronen er opfundet, og der er nogen, der kan lave databehandling, og sprøjten er opfundet, der kan spotsprøjte, og der er også, der er ikke så langt, som der har været mellem de der sprøjter, der kan åbne og lukke på dysniveau. Så det tror jeg, det er en rigtig fin fremtid, vi går i møde, hvad det angår. Så er vi kommet i hvidkålen. Ja, sådan her ser den ud. Det er sådan lidt noget voldsomt noget. Jeg synes faktisk, den ser godt ud. Jeg har haft problemer med kålmøl, der fløj ind i den, præcis som forventet. Men jeg synes også, jeg har fået sådan styr på dem for en gangs skyld. Det er ikke altid, man kan det, men de har jo ikke et helt afgrøden, og der er nogle fine skulper på. Så lad os se, om ikke at der bliver noget hvidkålsfrø. Det tror jeg, der gør. Her har vi så sådan et rigtig dejligt vandhul i vedmarken. Og det er jo, jeg vil køre selvfølgelig ud og sove der med byg, så der er plantedække, men det bliver jo hverken passet, og hvornår skal det høstes, og det er nok ikke her, vi laver de høje, fine maltbyg. Det tror jeg ikke. Men det er nok tæt på at være regenerativt, det her. Så får vi også prøvet det. Her kan vi se de første såede roer, og så kan vi se de sidste såede. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har oplevet at have så stor kontrast i roesåningen. De første såede såede i slutningen af marts, og de sidste her det var efterhånden midten af maj. Så der er en lille forskel der. Og hvad kan man sige om de her første såede roer? Jamen, de står jo egentlig fint, men man kan jo også godt se, at der er virkelig spring i rækkerne. Så der mangler altså nogle planter. Det gør der. Men det bliver jo spændende at se, om de kan kompensere for det næsten halvanden måned, de har forspring i forhold til de andre, hvor der mangler ikke ret mange planter i de sidste sår. Det bliver spændende at se. Vi er kommet ud i rumarken og radrense. Og det første, når man kommer herud og ser, det er jo, det er spændende, om der har været nogen radrenserbiler. Og det tror jeg så, om der har her. De er svære at finde, men det her, det kørte vi i går. Og det er jo mest dagen efter, at de virkelig er til at få øje på, de her radrenserbiler. Men der er heldigvis ikke så mange af dem. Nu skal vi se dansk kulturhistorie, fordi det her, det er simpelthen det bedste værktøj, der findes. En gammel ugerløs radrenser med manuel autostyring.
Og jeg skal hilse at sige, at det kan godt give anledning til nogle gode diskussioner om, hvis skyld det er, at der bliver kørt forkert. Men det har vi meget sjov ud af. Jamen ellers så står den jo på radrensning af roerne. Vi radrensede de første roer for 14 dage siden. Og nu er vi startet med hold nummer 2 og hold nummer 3, som er sået samtidig med hold nummer 2. Men de er sået i en tidligere strandsvingmark. De er lidt bagud i forhold til nummer 2. Så jeg tror, der går en uge, før vi skal radrense dem. Og så er vi færdige med at radrense. Så sprøjter vi. Veden er afsluttet. Og ja, så går vi og forbereder os til høst. Der skal lige skiftes olie på majtærsker, når tørrerierne skal laves klar. Men ellers synes jeg faktisk, vi er godt med, for en gangs skyld. Og hvis man sådan, så er det jo tid til at køre rundt og evaluere, hvad er gået godt og hvad er gået skidt. Altså, det er jo ikke ved at skylde alle sammen. Og jeg vil sige, der hvor jeg har været handlet forkert, det er nok på vækstregulering af strandsvingen. Den har smidt sig en lille smule. Og den fik fuld skrald 0,8 modus. Det gjorde den til at starte med. Og den tog faktisk også rimelig hårdt. Men så blev det jo ret tørt, og så ville jeg helst ikke give den mere, fordi det har jeg lidt dårlige erfaringer med. Men det er jo blevet ved med at regne, og solen har skinnet, og vi har også været inde i en køligere periode. Så det var forkert. Den skulle have haft noget mere. Så den har lagt sig en lille smule ned. Ikke fuldstændig, men den kunne godt have tålt noget mere vækstregulering. Men ellers synes jeg faktisk, der står nogle rigtig flotte afgrøder derude. Det er klart, at byggen den er jo sat tilbage kortere vækstsæson. Men det bliver jo spændende, hvad vi kan høste. Jeg vil sige, 7,5 tons, det går efter i det første såede byg, og kunne vi så lande på 6 i det sidste såede med udlæg. Det vil være mine nuværende forventninger. Men det er jo ikke til at spore om endnu. Vi får se.